Grete fortæller en historie om Kyklopernes land. Mændene sejlede videre og var meget kede af det. De sejlede hen mod Kyklopernes land, uden at vide det. Kykloperne er vilde og onde. De er uartige og stjæler kager fra guderne. De gider ikke at lave noget og er rigtig dårlige. De får guderne til at gøre alt for dem. Zeus tisser regn, så markerne kan gro. Kykloperne bor på toppen af de kæmpe store bjerge. De bor i huler, hvor der er varmt og hyggeligt. Her bestemmer man alting selv. Kykloperne har ingen skibe. De kan nemlig ikke finde ud af at lave dem, så de tager aldrig hen og besøger nogen. Hvis de havde skibe, så havde de lavet deres land meget sjovere og større, så andre mennesker ville komme og besøge dem. Alt kan gro i Kyklopland. Der er masser af blomster og saftige vindruer. Man kan altid gå på stranden og ligge så længe man har lyst til. Oppe på bakkerne løber den mest lækre kilde med iskoldt strålende vand. Mændene ankommer til Kyklopernes land. Det var så mørkt, at der ikke var nogen, der havde set øen, så de støttede på den. De gik i land og lagde sig til at sove. Da det blev morgen, gik de rundt på øen. De syntes, det var meget flot. De små feer samlede gederne, og mændene hentede buer og spyd. Så gik de på jagt. Der var meget mad, og det smagte mega godt. De holdt en kæmpe fest, hvor de åd og drak. Alle mændene blev mætte og trætte. De kunne høre kyklopernes brøl i det fjerne. Solen gik ned, og mændene faldt hurtigt i søvn på stranden. Næste morgen holdt de et møde. Odysseus, som var leder af mændene, sagde: "Bliv her, venner, mens mig og nogle af mine mænd går ind og ser, hvem der lever på øen. Vi skal se, om det var slemme eller søde folk." De gik ind midt i landet og fandt en kæmpe hule. Foran hulen var der folde med geder og får. Inde i hulen boede en kæmpe, der passede på sin mutters dyr, og på sin dyr mutters alene. Han gad ikke at se andre mennesker. Han var kæmpe stor, lignede ikke en almindelig mand. Odysseus og 12 andre mænd gik hen mod hulen. De havde en sæk med de sødeste og største vindruer. Nu gik de hurtigt ind i hulen, men kæmpen var ikke hjemme. Inden i hans hule var der alt muligt lækkert. Odysseus mænd tiggede og bad, om de skulle stjæle hans slækkerier. De gik hurtigt ud igen og tilbage til skibet. De havde stjålet nogle af hans lam og geder. Mændene ville væk, men Odysseus ville blive og møde kæmpen.